Efter 10 dages krydstogt med all inclusive, kan jeg godt love jer for, vi havde taget lidt på. Og derfor har jeg lige et billede, jeg skal vise. Er du sød lige at lade være med det der? I hvert fald med MyProtein, kan I mærke, nu kommer der noget sponsoreret indhold. De mente i hvert fald, det var bedst, hvis vi lige tog... Okay, det var faktisk slet ikke dem. Det var min idé, at vi skulle derned. Gå nu væk. I hvert fald besluttede vi os for at tage en tur ned til Club La Santa for at dyrke en masse motion. Og så også bare fordi, at virkelig mange af jer derude har anbefalet det. Men tro det eller ej, vi har faktisk ikke særlig meget styr på træning. Palu kan lige nu gøre med at lave øvelsen, der hedder den benede mand. Hvor han ligesom ligger og beder til, at hans mavemuskler skal blive større. Så derfor tænkte vi, at vi skal have en erfaren herre med. Og det er så her, Jonas Trøjer kommer ind i billedet. Der kommer han. Helt til højre, han står stille, han skal lige have styr på alting, han tjekker lige, om han har det hele med. Han har set os. Han gemmer sig. Er det et weekendkursus? Jeg tror faktisk, det er en uddannelse. Han har i hvert fald en personlig træneruddannelse, så vi tænkte, han ville være rigtig god at tage med. Men nu var vi så en flotter også at invitere Drøjer med på tur, så skulle vi selvfølgelig have noget for pengene. Så vi havde sagt til ham, det er en surprise tur, du får ikke noget som helst at vide om, hvorhen vi skal. Hvilket så også betød, at vi kunne lave en lille prank på Drøjer, som i forvejen var rimelig nervøs for. Meget nervøs. Rigtig nervøs for, hvor vi skulle hen. Så vi synes, det var rimelig sjovt at photoshoppe et visum og flybillet til Kongo, give det til Drøjer og så se, hvad der vil ske. Jeg har aldrig været så på videre, når jeg skulle pakke hele mit liv. Hvordan kan I sidde ved de der fucking hattebord i Aalborg Lufthavn? Nå jo, da vi var i Vietnam, så havde vi også købt de her souvenirhatte, og synes lige, det var ekstra sjovt at tage dem på, mens vi gav Drøjer sit visum. Velbekomme, og hvor er vi sjove. Er du klar? Vil du have flybilletten, eller dit visum først? Giv ham visum. Nej, giv ham flybilletten. Ej, jeg ved ikke, jeg skal grine, at jeg skal græde. Skal vi til Kongo? Nej, det skal vi ikke. Det eneste vi mangler, det er, du skal bare lige skrive under hernede. Ja, det ved jeg ikke, om jeg har lyst til. Det er også fedt, I har den på et andet sprog end dansk. Det er jo fransk. Er du bare her? Ja. Og så er vi klar. Og der drøjer. Nogenlunde havde forberedt sig mentalt på at skulle til Kongo. Drøjer, kunne du spise en halv sandwich mere? Ja. Er du ikke personlig træner, bro? Bro, jeg er så sulten, jeg ikke spiser under kontrol, mand, det er... Og havde fået stillet sin sult. Hvad hedder det, kan du ikke tage den der kasket af? Var vi ellers klar til at tage til London, hvor vi lige skulle have en enkelt overnatning, inden vi om morgenen skulle flyve videre. Sorry, mate. Fucking hard work, man. Fucking drive. Fuck Uber. Fucking war. You fucking bitch at the Ramada. The fucking taxi driver said you're a bitch. Oh, no, you ain't. Nej. Dips! Kongo, drøjer. Ja, fuck Kongo. But here, there is no British Airways. Are you being funny? Det der sker lige nu, det er, at taxichaufføren spørger, hvor vi skal hen. Og I er måske lige fucked up. Der flyver slet ikke det selskab, vi har sagt, vi skulle flyve med herfra. Jeg troede, vi var helt væk. Nu er jeg endnu mere forvirret. Skal du høre en meget dårlig joke? Ja. Vi skal altså... Vi skal til Lanzarote. Ja, så. Er det rigtigt? Kom nu. Bare roligt. Mere sjov kunne man ikke få ud af det. Så nu var vi eddermame bare klar til at komme til Lanzarote. Så ved man altså, at man er ude med Paduk og Momme, når man skal flyve med Ryan i 4,5 timer. Vi lander på Lanzarote, har fået en lejlighed. Rolig nu, ikke? Det første, man gør sådan et fint sted her, så tager man lige skoene af. Ja. Det har jeg lært hjemmefra. Hold da op. Fuck, den er større end min lejlighed derhjemme. Den her hvad? Ej, det kan godt være, at Momme han hopper ind på sofaen. Hvad? Men det er fordi, at mig og Paduk, vi snorker som fucking bjørn. Altså, det lyder... En mega altan! Det kan lidt. Det her eller Kongo? Det er faktisk svært. Men vi er jo hernede for at dyrke sport, jo. Du er jo personlig træner, bro. Hvorfor er det så sjovt? Bare fordi jeg har taget en uddannelse. Men for lige at forklare, hvad Club La Santa det egentlig er, så er det et kæmpe stort sportsresort, hvor de har alle former for sportsgren. Der er fodbold, der er padeltennis, der er badminton, der er bordtennis, tennis, windsurfing, golf, minigolf. Der er rigtig, rigtig mange sportsgren. Ja, squash, landevejscykling, der er klatring. Man kan gøre alt hernede, og nu skal vi faktisk ned og prøve noget. Vi starter hårdt ud, fordi det er noget, vi aldrig har prøvet før. Vi skal ned og windsurf. Det er godt nok stort lidt. Men jeg tror ikke, at Palu kan bære det. Drøjer, han træner i fitness. Han er jo et personligt træner. Han tog en gang i weekendkursus. Jeg kan ikke tage med. Vi er klar til at komme ud og vinde, surf. Vi er tilbage nu. Er du klar, Momme? Ja. Ej, jeg skal have sko på. Palu, du får et kørsejl. Nej, det er ikke begynder, vel? Det var, hvis det begynder, okay. Husk at gå krabbegang. Krabbegang. Fordi vinden kommer nu. Det var dumt, det der, Jonas. Momme, du ser nervøs ud. Jamen, det er det også lidt. Så strækker du ærmen, jeg kigger fremad. Hvordan får man meget fart på? Nå, Momme, jeg ved ikke, hvor Momme han bliver. Ja, Momme, han står derinde.
vandet, og du kommer men der var jo ikke noget vind, altså. Men det er der, hvor man skulle vende. Men nu har vi prøvet det. Men der var det med vendingerne. Hvad for nogle vendinger? Faldt du ikke i vandet hele tiden? Har du det ikke på video, tror jeg? Kun 2, 3, 4 gange, at du vælter. Men var det sjovt? Ja, jeg kommer jo ikke rigtig op. Ej, den er nice. Jeg slår smut med den. Vi skal bare derud og svømme. Tror jeg, han tør ikke. Hvis I råber kakkelov, så løber jeg bare, så laver jeg den her. Hvorfor kan du ikke bare bruge det? Det ser nemlig lidt vildt ud. Er vi klar? Det er jo super koldt, det her. Ja, det er godt! Som om vi ikke havde været igennem nok i dag allerede, så er vi blevet udfordret til en badmintonkamp af 2 elitespillere. Men vi har lige sendt Røger ud som opvarmning. Se nu! Ej, det er jo det udfælde. Det gjorde absurd. Det var jo opvarmning. Ja, det er det, jeg mener. Drøjer har trukket sig i smerte åbenbart. Men til gengæld, så mobber jeg, vi er simpelthen udfordret. Malte og Astrid, 14 og 15 år. Vi spiller i hvert fald til 21. Let's go. Kom, kom, kom. Kom, rolig. Ja. Lad være med at sætte sig kameraet om. Jamen, det viser, hvor skæv jeg var i dag. Altså, det var du godt nok. Ja, det var svårt. Men hvis I også tænker, at i år, det er året, det er nu, vi skal i gang. Det er nu, vi skal i form. Så har vi nogle gange skabt en rabatkode til jer, Into My Protein. Hallo, grove mumme. Med den, så får I sindssyge rabatter. Lige præcis i dag, der sparer I ekstra meget indtil 00.00 i aften. Jeg skal til i gang. Ja, det var hårdt. Hallo, grove mumme. Gode rabatter. Kan vi gå i seng nu? Ej, jeg glæder mig virkelig til i morgen tidlig. Vi skal ned og cykle mountainbike. Bro, mountainbike i morgen. Ja, det krydser vi fingre på. Godmorgen, så er det nu. Godmorgen. Skal vi afsted nu allerede? Ja, det tænker jeg. Åh, wellnessvinder. Planerne er ændret. Vi skal ind og have total nydelse til kroppen. Mm. Bare helt lækker. Nej, det glæder mig til det der. Lidt bedre end en kold cykeltur i Vim, det her. Det var en god idé. Vi har det hele for os selv. En smag! Har du ikke dårligt knæ? Hvad tror jeg laver? Jeg sidder og plejer med en wellness. Hvad med dit knæ? Ja, det ligger hernede. Ved I, hvad det her minder om? Det er Litauen, det her. Det er Simon igen. Han laver ikke en skid. Han Simon! Skulle, han skulle fortsætte arbejde. Jeg bliver fyret af det her. Nej! Jeg vil gerne undskylde. Da Drøjer han slår knæet, der griner jeg rigtig meget. Der kommer lige hurtigt klipper det ind her på skærmen, hvor jeg griner i 3 minutter. Vi kommer ud i blæsvejret igen. Og nu er det tid til fodboldturnering, åbenbart. Er det okay, Mitch? Vi har lavet et hold på 5, og vi hedder Rotterne. Vi starter sådan med at spille. Mormen, kan I nær hoppe ud? Hvad der går galt? Ja, det er fordi, I skal kommunikere, der er stille, mand. Selvfølgelig taber man, når man skifter den bedste spiller ud, altså. Vi tager os! Det var ikke clean shit, det der, tror jeg. Og det er noget med, at det handler om at være med, ikke? Det blæser næsten ikke. Ej, det er vildt, det her. Hej, boss. Nice. Altså vinden den gider ikke rigtig stoppe, så nu tror jeg ikke, vi har flere undskyldninger. Drøjer han ved ikke, hvordan man bremser med håndbremserne. Han bremser med fodbremsen. Ej, okay. Altså, er du i cirkus, eller skal vi ud og cykle ordentligt? Vi kører den her vej! Jeg tror snart, det bliver også det der. Åh, mine ben de allerede. Er de hjemme? Ja, det er de. Men du har ikke lavet noget? Nå, nej.
Er det et hus? Det er en lækker sove derinde. Der er også spindelvæv her. Det er sådan en lille hul til at sove. Jeg har en idé. Hvis I kan se videoen, hvor vi var i Finland og så en iglo, så kan vi lave en video. I aften sover vi der. Hvis vi får 20.000 likes på den her video, så sover vi derinde i aften. 22.000 likes. Og okay, 23.000. 24.000. 25.000 likes, så sover vi herinde. Okay, aftale. Hånd på det. Vi prøver. Ej, bro, ej, det her. Vi skulle. Jeg har slugt 1 kilo sand. Det var bare fordi, i dag fyrer med så meget sand fra Sahara, så ørken er. Din tøj er fuldstændig massakreret. Altså, det ligner, du er skidt. Altså, du har lavet sådan en rigtig sprayer. Min kæderhop er cyklen. Du er også indavn til at cykle, jo. Nu går proffen i gang. Ja. Så er det vigtigste, at komme herover. Så har man sit lille punkt her. Er det ikke sådan her, så har den sat på, eller hvad? 1 sekund. Jeg har sat den på, bro. Som jeg altid lærte af fader Kaido, min farfar. Så er den på igen. Ja, men prøv at se din finger. Nå ja. Du er klar. Nu er jeg sur. Nu er jeg sur. Ja, ens lår, de går lidt og danser. Så hænger den der. Tusind tak, fordi I gad os med. Det har været en kæmpe stor fornøjelse. Det har været en gave at have haft rør med. Det har været hyggeligt, selvom der er sket en masse forskellige ting med halstrøjet og knæet, så overlevede jeg. Vi havde været med godt og grundigt dødsestræt. Alt det her sport her. Nu tror jeg også, jeg forstår, hvordan du havde det i benene, lige efter sådan en cykeltur. Det ramte faktisk. Det var lige... Drøjers knæ? Ja. Hold nu kæft, vi havde alle sammen lidt ondt i benene. Husk at smide kæmpe stort like og subscribe, hvis I kunne lide videoen, og ellers ses vi bare i den næste. Adi, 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 adios! Si vous plaît, hola, señorita. Det er vores auto, det her, bro. Du er en køler.